God aften, mine damer og herrer. Vi stiller om til ryggen race. Det var med forventningerne spændte til bristepunktet, at en trofast tilskuer skar indfandt sig til den traditionsrige Ryggen Match Race lørdag den 23. juli 2005. Igen var det Rønnehavnen i Frederikshavn, der lagde kulisse til det uforlignelige drama, som skulle udspille sig mellem ærkemodstanderne Team Hansi og Team Pol Pot. Forud for dette års sportslige hovedbegivenhed var gået en lang vinter, hvor analytikere i den tænkende del af sejlsportsverdenen havde funderet over, hvad der måtte være gået galt, siden Team Pol Pot led et forsmæderligt nederlag i 2004. Blandt tilskuerne var sidste års sejladser i klar erindring, og forventningerne til de to hold om et spændende og jævnbyrdigt race var høje. Ikke mindst den motoriserede del af publikum, HP, var optaget af, om hans søn, Svend Dellepude, tidligere VM-gæst, var i stand til at gentage sidste års taktiske triumf i fravær af broderen Gisse Marte Nergård, som var taget på et stærkt tiltrængt dannelsesrejse i det sydlige himmelstrøg. De fleste jagttager var dog enige om, at der var fuld god erstatning for Gisse Marte i ballastgæsten, der spurgte, hvis maritime erfaringer ganske vist hovedsageligt er erhvervet under vandoverfladen. Samtidig var det opfattelsen hos mange, at fraværet af Gisse Marte ville dæmpe lydniveauet og de hissige meldinger internt i teamet. Det skulle imidlertid senere vise sig at være en forkert vurdering. Teamchef og skipper hos Team Hansi, Pave Hans, var som vanligt i sit S ved indvejningen, hvor også den via Aalbæk indsejlede overdommer, den tidligere flerfoldige verdensmester, nuværende europamester og to, nu tre gange VMH-bådsmester Herluf J. myndigt afgav en lind strøm af dissenger, beskeder og regelforklaringer. På Team Pol Pot var stemningen anspændt og fokuseret. Efter en lang vinters ydmygelser var lensgreve Vilhelm Mørk optændt af en vilje til revanche, hvis lige man skal tilbage til det tyske officerskorps umiddelbart efter 1. verdenskrig for at finde den taktiske chef og strateg på teamet, general Kisse Kæk, holdt imidlertid lensgreven i et mentalt jerngreb, så han ikke kammede over. Generalen spredte gode vibrationer med positive og opmuntrende meldinger, som også den tredje deltager, Pol Pot med de røde knær, nød godt af. Det var kort sagt to toptrimmede besætninger, der tørnede ud til den afgørende dyst. Fra tilskuerside sporede man en vis skuffelse over mulighederne for at følge sejladserne med det blotte øje. Overdommeren havde angiveligt af hensyn til vindforholdene valgt at lægge banen vinkelret på Palmestranden med mållinje i den østre ende. Da der blandt tilskuerne ikke befandt sig særlig sejlsportskyndige, havde baneplaceringen den konsekvens, at spørgsmål som "skal de ikke snart i gang?" kunne høres langt ind i tredje sejlads. De manglende visuelle muligheder forledte tilskuerne til i udstrakt grad at forfalde til hvidvinspimperi og smalltalk i stedet for at følge sejladserne. En voldsom begivenhed skulle imidlertid vende op og ned på situationen. Efter de to første sejladser var stillingen 1-1, men tredje sejlads blev dramatisk. En kæde af begivenheder, fejl og misforståelser på Team Pol Pot medførte, at båden kæntrede. Sejlanalytikere diskuterer stadig, hvad der gik galt. Igen hælder mange til den naturlige antagelse, at det skyldes manglende søkyndighed og generel uduelighed hos lensgreven. Men sådan enkelt er det næppe. I midlertid vil det formentlig aldrig blive opklaret, hvad den egentlige årsag var. De direkte involverede var karige med forklaringer, da de indløb i Beriks Bay for at tømme båden. Det materielle tab skulle vise sig at være betydeligt. 20 kings on walkie-talkie blev Neptuns bytte, og det var på et hængende hår, at pottemageren også måtte skrives på tabslisten. Stærkt nedkølet efter flere minutters ophold i det lunkne vand, måtte Pol Pot afvandre fra konkurrencen for at komme i tørt drej på fedet.
Efter en vis usikkerhed havde bredt sig blandt tilskuerne, om konkurrencen skulle afblæses, gjorde Kissekæk imidlertid kort proces. På intet tidspunkt, selv det sorteste, var han til sinds at opgive kampen. Team Hansi, der havde ledsaget den bordfyldte med det rosa til havns, stod nu igen ud for at fuldføre tredje sejlads, og dermed komme foran 2-1. Som reservegæst på Team Pol Pot tiltrådte deres udsendte, der i tørvæk formentlig overgår den våde pottevær med minimum 50%. Det blev en nervepirrende start på fjerde sejlads. Efter mange filerier lykkedes det Team Hansi at tage starten, men snart rådigt taktisk arbejde af Kissekæk gjorde det muligt for Team Pol Pot at hjemføre en fortjent sejr. Ved stillingen 2-2 var spændingen før femte afgørende sejlads derfor næsten ubærlig, især for Lensgreven. Med dirrende hænder og flakkende øjne gjorde han sig klar. Igen tog Team Hansi starten, men en fejl hos en forgast betød, at et skøde ikke blev halet tot. På Team Pol Pot var man ikke sene til at udnytte denne blottelse. Akkompagneret af smældende ordblomster fra Svend Dellepude, der uvilkårligt bragte kaptajn Haddock fra Tintinbøgerne i erindringer, passerede Team Pol Pot i fin stil Team Hansi. Denne position blev udfordret, da Team Hansi igen fik fart i båden. Men glimrende taktiske dispositioner fra generalen sikrede, at Team Pol Pot kunne stjæle luften fra Team Hansi. Og det var med blanke øjne, at Lensgreven kunne føre Mette Rosa over mållinjen til den endelige sejr. Et langt år var til ende. I Lensgrevens sind bredte sig en varm og god følelse. Det var glæden over i den kommende vinter at kunne beskue sin pokal og vide, at det var lykkedes at besejre en formidabel modstander. Team Hansi tog nederlaget med ære, ingen dårlige undskyldninger, men teamlederen, Pave Hansi, udtrykte dog en vis bekymring i forhold til det dilemma, som han med usædvanlig klarsyn så for sig. Det kan blive en lang vinter, når Gisse Martin nedgår, kommenterer Team Hansis indsats i hans fravær. Deres rapporter, Rollerøver, Lensgrevens hjemmeside.